Hej YouTube, det her det er Emil og Elias med deres Let's Play Minecraft episode 1. Vi spiller på en Buildercraft server, hvor IP'en den er 62.61.145.162. Jeg vil skrive den nede i chatten til sidste filmen og inde på og nedenunder videoen i kommentaren, så det er I altid bare kan join serveren. Nå, nu vil jeg bygge hurtigt, men simpelt. Jeg går bare i gang. Og jeg tror, jeg vil begynde at lave nogle af de basic ting, man skal bruge, som et arbejdsbord, nogle redskaber, nogle kister og nogle andre ting, som selvfølgelig er vigtige, når det er, at du skal være på en survival server. Og så efter jeg lige har lavet redskaberne, så synes jeg også lige, at vi skal gå ned og hugge noget sten, så der vi lige kan finde noget. Så der vi lige kan finde noget sten. For sten skal man selvfølgelig bruge til en ovn og andre specielle ting. Så sten det kan man altid bruge. Jeg laver lige de forskellige redskaber man kan lave, fordi at så kan I se hvad man kan lave af redskaber, og det er selvfølgelig godt at vide hvad man kan lave, for så ved man sådan nogenlunde hvad det er man skal bruge. Selvfølgelig så er det jo altid lettest at lave redskaber af træ, men redskaber af træ er heller ikke ligefrem de bedste, og så rykker vi tilbage til Emil, når det er han lige har fået lavet huset. Jeg tror jeg vil hugge ned her, og selvfølgelig når du skal hugge ned, altså at finde sten, det er nok det letteste du kan gøre, det er nok bare at hugge ned i jorden, og så finder du nok noget sten, sådan at du lidt ned, som jeg lige har fundet her, som I kan se. Men sten det er ret enkelt at finde, fordi at det er egentlig bare at hugge lidt ned i jorden, og så er det at du finder det. Så der skal ikke helt det store til, men det er mere når du skal hugge kul og noget andet, så bliver du nødt til at hugge lidt længere ned, end bare lige at hugge ned til noget sten. Når man skal bruge 8 sten til den ovn, så Nå, men nu er jeg lige blevet færdig med huset, så. Og så tror jeg lige, jeg vil gå op til Emil, så det er, at jeg lige kan få lavet den ovn. Så kan vi se, hvordan huset det er, når det er færdigt jo. Jeg har bare bygget enkelt og simpelt. Det er ikke hurtigt. Det er lige meget. Så jeg laver lige hurtigt en trappe. Sådan der. Og en trappe, den vil jeg også lige vise, hvordan man laver, fordi at der er nogen, der ikke ved, hvordan man laver en trappe. Man gør bare sådan her. Det får man 4 trapper ud af. Selvfølgelig 4 trapper kan ikke altid være nok, men nogle gange er det, så jeg vil stille ovnen, og så vil jeg simpelthen sige, at det var alt for den her episode, og vi ses i episode 2, hvis der er I vil kigge med. Så vi ses. Hej.